Så er vi kommet ud på roadtrip. Vi er på vej op på toppen på et stort bjerg. Og der er lige første stop her. Der er godt nogle meget skov her. Og vi har Min er med, og vi har Namdan er med. Og han er på. Og mig. Og Min har fået nyt tøj. Den er så fin i det her nye tøj der. Og der er ret stejlt at køre op. Der er kun en meget smal vej. Der er plads til en bil. Det er her de har... Jeg har været der en gang før. De har nogle store tætte mobilmaster på toppen. Ja, jeg kan se, der er knald på skyerne her. Og så i dag så er der åbenbart et eller andet løb. Folk de går eller løber hele vejen op, og der er 5 kilometer fra vejen, og så hele vejen op, og det er sådan lidt stejlt. Nu holder jeg telefonen sådan i loddet, så man ser det. Der er lidt stejlt her. Og så dog mig. Og så træerne, der er lidt vind her. Det er fandme et flot træ, det der. Og når der er en Tarzan. Så skal de selvfølgelig have lidt selfie der. Nu skal vi nedover en vej igen. Den er bare... Hold da kæft, det er stejlt nedover her. Det er ligesom at have over der. Altså det er stejlt med stejl på det her. Ja, altså der er bare lodret op her. Men det er så tilgroet. Man kan se bjergvæggen inde her. Og det er altså, det er lodret. Hvordan fanden kan det vokse her, det træ her? Og der er højt op. Jeg spurgte om Vanderpon ville gå. Den mig. Hun vil ikke gå. ไม่เคลื่อนเดินวรรณพรขับรถเอง Vanderpon mig, Kaplot Vanderpon. วรรณพรขับรถ Nej, Vanderpon går. ไม่กลัวหรอก Tak. Og de bevæger sig godt, træerne der. Ja, de er ved at tage de der selfies igen. Men Vanderpon siger, der er et udkigspunkt til. Jeg mener, det kun det ene her. Men lad os nu se. Der er fremdeles 2,5 kilometer til toppen. Jeg ved, hvor højt der er heroppe. Men det er fantastisk dejlig temperatur der. วรรณพรอยากแย่ไข่มดแดง Hvad er det? ไข่มดแดง อันไข่สีขาว Åh, วรรณพรกินอ่ะไม่เคยไม่กิน det er เห็น fuglereder. อันสีแดง ใช่ มดแดงเนี่ยที่เขากิโลละตั้ง800 บาท Det vil hun gerne tage ned, fordi der er et eller andet inde i de fuglereder, så fuglen har lavet den med noget spyt og noget et eller andet, som man kan spise. มันอร่อยนะ De sælger det faktisk op drikkelse på 7. Sådan nogle små flasker med noget gult væske, der står fuglereder. Det er vist meget sundt. Og pisse dyrt. หิน Ja, der er mange steder her. นพรอยากเก็บเห็ด Men der er ingen svamp her, skat. ไม่มีหรอก Hun vil aldrig nogensinde glemme, at i Danmark วรรณ så พรจ็อกกิ้ง plukker vi svampe. Og hele tiden, jeg vil plukke svampe, het. อยากเก็บเห็ดอยากเก็บ Og nu siger hun, hun vil klatre op i bjergvæggen, så man kan finde svampe her. 30 ล้านวรรณพรจะไปอยู่เดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ไปเก็บเห็ด Ja, og siger, når vi vinder i Lotto, så vil vi rejse til Norge, Danmark, Sverige, så vil vi plukke svamp. Hun er så dejlig.
hyggeligt at køre her, men det er godt nok smalt nogle af stederne her. Det er lige knap, der kan passere en af de her motionsmennesker her, når vi kører forbi her. Og vi er vist kommet op på noget fladt område her. Så kommer jeg op igen. Hold kæft, altså det... Altså telefonen kan jo slet ikke vise det, så jeg så ja, så fedt. Ja, der ligger sgu Koh Samet, den ø derude. Ja. เวลาดูนี่ใหญ่มาก Nej, den er lang. Og det der ligger dernede, det er BNP. Der hvor bådene sejler ud til Koh Samet. Flot udsigt her. Det blæser dejligt. Jeg skal lige vende i kamera, så jeg kan zoome lidt her. Så her. Destinationen er til venstre. ใกล้ถึงแล้ว Destinationen er til venstre. Ja, ja. Det siger hun på dansk. Destinationen er til venstre om 200 meter. Men det er godt væk at møde den bil nu. Aha. ใช่เนี่ยจุดนี้แหละ Så det der, det er Koh Samet. Okay, op. Nu er jeg. Tag. Wow. Meget. Igen. Ja. Den, kig. Snake. Ja, det bliver så godt nu. Så, selfie. Ja, for i bumser, så køber jeg sådan noget plads, der sætter på bumsene.